coloQuick rygsækken er endnu en tilføjelse i vores produktsortiment, skræddersyet til dine coloQuick kassetter. coloQuick rygsækken er nem at håndtere og kan bæres ved at udføre tre simple punkter. Start med at placere kassetten i lommen og fastgør den med spændet. Fastgør derefter slangens stusk til rommelksposen. Husk at låse stroppernes spænde. På den måde sidder coloQuick rygsækken sikkert og komfortabelt. coloQuick rygsækken kan justeres for optimal komfort. Rygsækken sikrer, at din ryg ikke bliver våd under udfodringen.